Singapore er en selvstændig stat, men ligner mest et kæmpe shoppingcenter. For rige kinesere er shopping selve meningen med livet. Folk i Singapore holder også fri, men derfor skal man jo ikke tro, at det er bare skæg og ballade i forlystelsesparken Hapravilla. Når de små kinesiske børn sejler ind i dragens gab, får de ved samme lejlighed en afskrækkende belæring i de 10 dødssynder og hvilken grusom straf de kan få. Skræmmepædagogikken er måske ikke helt i Walt Disneys ånd, selvom forbilledet er fra Guds eget Disneyland. Can you tell us where we can find some sin here in Singapore? No. Singapore is a perfect place. Just kidding. Oh, it's very difficult, I think. I don't know because I'm a good Singaporean. So why do you have to warn against sin when you can't find any sin here? Tourists. Just kidding. Vi er i en af Singapores fashionable restauranter, hvor verden har fundet ud af, at health rimer på wealth. Altså, de rige kinesere er villige til at bruge masser af penge på at holde sig raske og spise sundt. Derfor har restauranten sin egen apoteker. Han blander urtemedicin til gæstens velbefindende efter gamle kinesiske opskrifter. Efter middagen kan man så tage lidt tørret krybdyr med hjem til rivejernet, eller noget andet, der er godt for manden, som de siger her på egnen. Østens tro på elskovsmidler er udsvækket. For nogle år siden skete der det, at turisterne blev væk. Her var simpelthen blevet for sterilt. I 11. time gik bystyret derfor i gang med at redde de sidste huse i det gamle Chinatown, som endnu ikke var faldet fra skyskraberne. Så nu ligger de nyseligt som små dukkehuse for foden af den tårnhøje finansmagt.